chance. Eller sammen med trang til chokolade. Gennem ejendomsskade. Jeg hviler i mig selv. Kigger altid fremad, men lover at jeg aldrig vil glemme hvem jeg er, hvor jeg er. Femte danskere tror på spøgelser. 16% siger, at de har set et spøgelse, og 24% kender nogen, der hævder at have set et spøgelse. Det viser en undersøgelse, som YouGov lavede for Metro Express for et par år siden. Og en af dem, der på et tidspunkt var overbevist om, at han var vidne til spøgeri, det er min kollega René Snedbro Petersen. For 10 år siden flyttede jeg ind i en stor lejlighed i Næstved. Det var sådan en hovedbygning, hvor vi boede i hele stueplan. Og så var der lige bygget en tarm på, hvor soveværelset og badeværelset lå i. Der var ingen etage oven på den her tilbygning. Og det var en mere end 100 år gammel bygning. Og det knirkede rigtig dejligt i bygningen. Men vi havde ikke været der mange nætter, før man, når man lå i sengen i soveværelset, kunne høre folk, der gik på en trappe. Men der var altså kun etage oven på hovedbygningen. Ikke på den her sidebygning, hvor vi lå og sov. Alligevel var der nogen, der lige, det lød som om det var nærmest over hovedet på os, gik op ad en trappe. Så var der gået en halv time, og pludselig var der nogen, der gik der igen. Vi tænkte så, at der via loftet over den her tilbygning måske kom lyde fra selve hovedbygningen ned til vores soveværelse. Men der var bare ikke rigtig nogen trappe så lidt tæt på i hovedbygningen, som så kunne sende de der lyde ned til os. Og det var faktisk lidt uhyggeligt, for hvem var det, der gik igen i bygningen? Vi vidste, at der havde boet en kristelig købmand der for mange år siden, for måske 100 år siden. Måske var det ham eller konen eller nogle børn, der gik op og ned ad den her trappe. Det stod på i ugevis. Og jo mere man sådan talte om det, jo mere uhyggeligt blev det. Lige indtil det en dag var inde i nabogården. For inde i nabogården var der klods op af vores sidebygning i en anden tilsvarende bygning, hvor der faktisk var bygget en
Nordrhein-West und schnell im Nord. Und der Wirtschaftler kann noch immer aufgrund des starken Windes keine Wohnwagen leere Det her, det var Green Eyes fra Boatman's Call. Nu er Det hårdt ramte grønlandske retsvæsen får nu en selvfinansieringssprøjtning, som justitsminister Morten Bødskov kalder det. Pengene skal bruges til at få over 3 år. Pengene skal bruges til at få bugt med de knap 8.000 sager, der venter på behandling ved de grønlandske domstole. De venter, fordi der mangler dommere og sagsbehandlere. Grønlandske politikere har i flere år forsøgt at gøre opmærksom på problemet, men så sent som i sidste måned fik de afslag på øremærkede penge til at bekæmpe sagspuklen med. Det skete, selvom Domstolsstyrelsen i august i et internt notat, som DR Nyheder i besiddelse af, skrev, at problemerne i Grønland var voldsomme. Men nu kommer pengene, siger justitsminister Morten Bødskov. Det er en meget stor selvfinansieringssprøjtning, som er med til at sikre, at vi får selvfølgelig også et retsvæsen i Grønland, som fungerer effektivt. Men hvad har ændret sig siden oktober, hvor grønlænderne får afslag? Det, der har ændret sig, er jo, at der har været en dialog, at vi har set, at der har været mulighed for at give den her selvfinansieringssprøjtning, og den kommer så med finansloven. Og det sagde justitsminister Morten Bødskov til Jakob Andresen. Den økonomiske krise har sænket lysten blandt lønmodtagere til at blive iværksættere. Antallet af lønmodtagere, der vælger at sige deres job op og etablere egen virksomhed, er faldet med 30% i perioden fra 2008 til 2011. Det viser en analyse fra Statistikhuset E-Statistik, skriver Jyllandsposten. Og det er skidt, for den gruppe er vigtig for den danske iværksætterkultur, siger iværksætterekspert Christian Vintergaard, der er administrerende direktør i Fonden for Entreprenørskab. De er blevet fagspecialister inden for et eller andet særligt område, og i det arbejde, der har de også